Regarding the practical contest, Victor's sushi record is 7 wins, Andrew's 2 defeats, all 7 wins coming by way of knockout. Victor Trush weighs in at 19.5 kilograms. And now, here's the opponent from Stephen Denmark, Dylan Destruction Rossi. Dylan Rossi has been going to the professional level 15 contests, 10 wins coming by way of conference. 19.6. Nu er det din anden kamp efter, at du kom tilbage. Men du har jo lidt haft nogle kampe i mellemtiden, har jeg hørt, med skader og sådan nogle ting. Kan du beskrive det der skadesforløb, du har haft? Ja, det var et langt frustrerende forløb for mange læger igennem forskellige udmeldinger. Jeg fik endelig klar udmelding til sidst med, at jeg har reddet min biceps over i sidste kamp i første omgang allerede. Så det har selvfølgelig været rigtig frustrerende, men genoptræningsforløbet er gået fuldstændig efter planen, så jeg melder mig klar og kan ikke mærke det, så jeg har sparet en masse god omgang, og det kører bare. Ham du skal møde i morgen, det ser ud som en ret stærk fyr faktisk. Hvordan ser du ham egentlig? Han er hårdfør, hårdslående højrefodsbokser, så på mange måder det er det en træls opgave, men så igen, jeg synes, han ligger rigtig godt til mig. Han kommer selv, og der er masser af huller, masser af åbninger, og det skal jeg nok udnytte i morgen. Når du har forhåbentligvis vundet i morgen, hvad er så vejen frem? En kamp ad gangen, så må vi se, hvad der sker.